Mangler du et fedt forklæde, måske enten af læder eller af stof? Vi var på ferie på Tenerife her i sidste uge, og jeg er blevet inspireret til den her lille video. Det er ikke helt som en lækker señorita, men mindre kan måske også gøre det. Så du er meget velkommen til at kigge ned i Køkkenfreak og se vores udvalg af læderforklæder eller i stof.